Hej Vædder! Hjertelig velkommen til din klaverjant, Vicky Sterot. Jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Og inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning det er til Vædder, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre på dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg skynde mig at sige tusind tak for al den støtte, der har været omkring min Facebook-side. Jeg er fuldstændig blown away. Jeg har kun været i gang i lige knap 11 måneder. Og jeg har allerede haft 21.000 besøgende, så tusind tak for det. Uden dig, så var det her slet ikke muligt. Jeg har vendt tingene lidt på hovedet i den her måned, og jeg har valgt at udfordre mig selv, så jeg har taget et sæt kort, jeg har haft liggende siden i sommers, som jeg ikke har fået brugt endnu. Og de hedder The Green Witch Tarot Kort. Jeg bruger jo som sagt ikke bogen, så kender du kortene, så tag det ind, du kan bruge. Jeg har også trukket nogle kort for Lenormand, Gyldne Drømme, de er simpelthen så smukke, og dem er jeg heller ikke så gode til at få brugt. Og så får du et godt råd fra Doreen Ritchie, Krystalengle. Og sidst men ikke mindst, så får du nogle gode råd fra Livets Visdom. Normalvis, der læser jeg heller ikke kortene på hovedet, fordi jeg simpelthen får ind rent energimæssigt, om kortet er positivt eller mindre positivt. Men fordi vi vender tingene upside down i den her måned, så får du altså kortene på hovedet, og det giver dig en tolkning på. Så hold ud og hold om, fordi det her det kommer til at blive en lang video. Det første kort, du har fået, det er mønternes S på hovedet. Og jeg vender den lige om, så du bedre kan se det. Der er altså en ny begyndelse på vej her i november måned til dig, kære Vædder. Og du har altså lidt modstand på. Det er svært for dig at tro på den her glæde, at den er ægte, at det er tiltænkt dig. Fordi vi har mønten her. Og vi har de gule blomster, som symboliserer solen. Og du kan næsten se, solen stråler bagved. Og solen kommer og varmer. Den kommer og giver glæde. Den kommer og kaster lys på de ting, som man ikke kunne se klart. Så du har altså en lidt blokering på at lukke det her nye ind i dit liv. Du har svært ved at turde stole på, at alt det her glæde, at det er til for at blive, men det er det. Og du er nødt til at åbne op for det, for det kan få lov at blomstre, for det kan få lov at gro, og det skal nok komme. Du har bare lige brug for en lille smule tid til at fordøje det på, og tid, det har du heldigvis masser af her i november måned. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er tre stave, og tre stave handler om at stå og overveje sine muligheder. Du står altså og overvejer, om du skal kaste dig ud i noget nyt. Ham her, han står og drømmer om, at han vil gerne ombord på det her skib, men han gør ikke noget. Han bliver stående, han sidder fast apropos den her nye begyndelse, som du gerne vil tage hul på. Du vil gerne åbne for det her nye kapitel. Du vil gerne lukke kærlighed. Du vil gerne lukke glæde, vitalitet, vækst ind i dit liv. Men du tør ikke rigtigt. Du tør ikke rigtigt. Og det er også derfor, at du bare står og jagtager. Du står og jagtager, og du står og venter. Men hvad er det egentlig, du venter på? Er det ikke bare at få gjort noget ved det, i stedet for at gå om den varme grød hele tiden? Fordi du har jo lyst til at tage det her nye skridt. Men hvad er det, du venter på? Hvorfor er det, du er så bange? Vi har den blå himmel
om i baggrunden. Og det symboliserer altså, at der altså der virkelig er en positiv udvikling. Vi har endda det nye træ, som er begyndt at spire og har allerede skudt de første blade. Så der er virkelig fremdrift. Men hvad er det, du tøver på? Hvorfor er du så mistænksom her i november måned? Det kommer altså til at ændre sig. Men jeg kan godt fortælle dig, altså din bekymring kommer af, at du længe har været udenfor i kulden. Jeg vender lige kortet om, så du bedre kan se det. De fem mønter handler altså om at være uden for fællesskabet. Vi har fællesskabet heroppe, og de står alle sammen og ved at varme sig på det varme bål og få varmen. Men du sidder her helt alene med dine tanker og overvejelser omkring, skal jeg blive i det her job, eller skal jeg gå? Skal jeg blive i den her gruppe, eller skal jeg gå? Skal jeg blive i det her fællesskab, eller er det på tide, at jeg pakker mine ting og går? Og det føles altså lidt ensomt, når det er sådan, at man skal til at træffe så store beslutninger. Så føles det som at være efterladt alene ude i kulden. Men det er altså et sted, du har været nødt til at være, for at kunne tage de her skridt mod den her nye begyndelse. Den her nye begyndelse, som du i virkeligheden ønsker, der har du altså været nødt til at være i den her situation. Og det er også derfor, du har svært ved at lukke den her ind, for du er lidt mistænksom. Du tror ikke helt på det, men det kommer altså til at ændre sig, kære vedder. Når det så er sagt, så er det næste kort, du har fået, det er stavenes konge. På hovedet, og jeg vender det lige om, så du bedre kan se det. Stavenes konge, han sidder i hans lænestol. Han sidder og varmer sig på ilden. Så nu er det slut med at sidde her alene ude i kulden. Nu er du altså kommet ind i varmen. Du er kommet ind i varmen, men det er stadigvæk, altså fordi du har fået kortet sådan her, så er det stadigvæk svært for dig at tro, og ture tro på, og ture stole på, at det her, det er meningen, du skal blive herinde, at det er meningen, du skal blive her og få varmen, at det er meningen, at der nu er fremdrift til dig, at du nu har et sted, hvor du kan hvile trygt, hvor du kan restituere og komme der ovenpå, på alt det ruggeli-bunkeli, der har været, alle de her ups and downs, som der har været de sidste par måneder. Nu begynder det altså at skride mod glædere tider, men du skal lige forstå det. Du skal lige ture og fæstne dit fodfæste og få jordforbindelse igen. Og det er det, at kongen han kommer og fortæller dig. Det næste kort, du har fået, det er 10. Altså, jamen, jeg fortsætter altså i den her dur, det er jeg altså ked af. Og det er ikke 10, det er 9 bærer. Og 9 bærer handler om at få et ønske opfyldt. Og fordi du har fået det på hovedet, så har du altså også blokeringer her. Jeg kan lige vende om. Igen der ser vi fireplace, hvad hedder det, kaminen, hvad hedder det, brændeovnen i baggrunden, som hun sidder og varmer sig ved. Så det er altså lidt svært for dig at forstå, at nu begynder tingene at føles varmt, lunt og lækkert. At den her glæde, at den her varme, at den her kærlighed begynder at sprede sig inde i din krop og inde i dit indre. Og kan det nu også være rigtigt? Lad være at have så meget modstand. Du har haft rigeligt modstand de sidste par måneder, så åbne nu bare op og tag imod alt det her glæde og godhed, som universet forsøger at give dig, inden det forsvinder igen, for lykken var ikke evigt. Og du kan stå og beskue, at lykken passerer dig, eller du kan vælge at blive en del af det og tage det ind i dit hjerte og lad det varme dig indenfra ud. Når vi har 9 bærer handler om et ønske. Det er trumfkortet. Det er hvad hedder det? Hvad du ønsker, skal du få. Og hun sidder med den her krystalkugle og har mulighed for at foretage et ønske. Men fordi du har fået kortet på din udfordringsposition, så er du altså ikke klar til at sende det her ønske ud endnu, for du ved egentlig ikke rigtigt, hvad det er, du ønsker dig. Det kan godt være, at du ved, hvad du gerne vil ønske dig, men du kan ikke rigtig finde ud af at manifestere det og få det ud i verden. Så bliv lidt mere klar på, hvad er det egentlig, du gerne vil, hvordan kommer du derhen.
Fordi lige nu, der blokerer du altså dig selv i din egen udvikling her i november måned. Men når det så er sagt, så kommer stridsvognen, The Battle Wagon. Han kommer med to hvide heste. Prinsen på den hvide hest. Og så har han endda to heste, så måske du har mødt prinsen i dit liv, som har to børn. Måske at du er prinsen med de to børn. Vi har stridsvognen, og stridsvognen kommer altså, når det er sådan, vi er nødt til at forholde os konstruktivt til noget. Vi er nødt til at rykke os. Vi er nødt til at tage en beslutning. Hvad er det for en beslutning, du vil træffe? Han rækker hånden op i vejret, nærmest som om han siger, tag mig, tag mig! Måske du er single og vifter med armene for at fortælle hele verden, kom nu og tag mig. Måske du vifter med armene, fordi nu er du klar til det her nye eventyr. Tag mig, tag mig! Vi har fuglen, der kommer ind med en besked til dig, så hold øje med din inbox, hold øje med din telefon, fordi med al sandsynlighed, så vil der altså falde en positiv besked, hvor du skal træffe et valg, der er positiv karakter. Du er på den rigtige vej, du skal bare fortsætte med det, du hele tiden har gjort, for du er i en rivende udvikling, og det går simpelthen så fint at se, hvordan lyset skinner ned på dig og får dig til at vokse. Så som måneden skrider frem, som november måned skrider fremad, så kan du altså mærke, så går det her kort fra at være på hovedet til at være retvendt, så går det altså til, at du har mere medgang i hele den her proces, og tingene bliver nemmere for dig. Jeg skal lige se, om der er noget mere, jeg skal sige omkring det her kort. Nej, det er umiddelbart det, jeg har lyst til at sige omkring det kort. Det næste kort, du har fået, jamen, du er simpelthen så heldig. Du er så heldig, fordi du har selvfølgelig fået solkortet, og sol kommer med overflod, kommer med glæde, kommer med familiesammenføring. Det her med at stole på sig selv. Vi har det dejlige, smukke landsted, og vi har vejen her, og du er på den rigtige vej. Vi har huset, som symboliserer, du er rummelig, du har dit fundament på plads, og vi har igen fuglen, og fuglen symboliserer, når der kun er én fugl, så symboliserer den her budskab, der er på vej til dig, en besked, der er på vej til dig. Vi har træet, som står helt tynd og afkræftet, så du er altså stadigvæk ved at suge alt det her næring, som solkortet kommer med, alt det her positivitet, det er du ved at suge ind i hver en krop, eller i hele din krop, i hver en celle i din krop, og kan mærke, hvordan det ligesom spreder sig som lykke inde i dine vener, altså. Og vi har solsikkene herovre, og blomster er tegn på selvudvikling, så du kommer i den grad til at sprede dine vinger og vise verden, hvor fantastisk et menneske du er her i november måned. Så ved, at det starter sådan lidt usikkert. Du stoler ikke rigtigt på tilværelsen, når du sidder og sikkert og rynker på næsen, når du ser den her video. Og når du så kommer til slutningen af måneden, og du ser videoen igen, så sidder du og ryster på hovedet og siger, ja, hvorfor lyttede jeg ikke bare til hende der, Vicky, for hun har jo ret i det, hun siger. Og det har jeg. Nå, men vi har kun det fis, vi selv laver, eller det skæg, vi sidder på. Og mit skæg, det er ikke så langt, men vittigheder har jeg i hvert fald masser af. Det næste kort, du har fået, det er skyen. Skyen kommer med uvejr, torden, regn, noget uforudsigeligt. Heldigvis er det sådan, at efter enhver storm, så lysner det sig. Så ved, at selvom tingene har været lidt svære i dit liv, så begynder det nu at lysne sig. Det begynder at klare op, og solen begynder at bryde igennem, og solen er symbol på glæde, varme og lykke. Så der begynder virkelig at sprede sig positivitet og håb i dit liv igen.
Det næste kort, du har fået, det er 9, og det er blomsterbuketten. Og det er sådan, at vi får blomster, når vi ligger på sygehuset. Og det er ofte symbol på, at der er bedring i helbredet. Vi får blomster til fødselsdage, ofte morsdag, farsdag. Nogle gange også til jul. Vi giver blomster, når der er en festlig angivenhed, men ofte kommer blomster altså i en positiv henseende. Så der er altså, og her der er der ovenikøbet et kort med. Så måske det er på tide, at du besøger en af dine kæres gravsten med en buket blomster, som du har tænkt på længe. Måske at det er på tide, du køber en buket blomster til dig selv, eller din kone, eller mand. Måske at det er på tide, at du åbner for det her brev og ser, hvilke muligheder der er. Men vi har altså en positiv erkendelse, et positivt budskab, og som sagt, så sagde jeg, at vi har fuglen, der kommer med et budskab, og måske i virkeligheden er der en, der kommer og giver dig en undskyldning med et tilhørende brev til. Det kan også være på den gelinde. Det næste kort, du har fået, det er barnet, og barnet kan godt lide at lege. De skal ud og kravle i træer og samle med legoklodser og have det sjovt og slå hjernen fra. Så brug din fantasi. Find dine barnlige sider frem. Frem med tegnebrættet, hvis det er sådan, at du kan lide at tegne. Også selvom at du ikke er typen, der maler malebøger. Så hvis dine børn har en, eller børnebørn har en malebog liggende derhjemme, så er det måske det, du skal gå i gang med. Det kan også være i forbindelse med noget musik, men du skal simpelthen have gang i de kreative sider igen, fordi du er altså lidt låst og en lille smule blokeret her i november måned. Så op med kreativiteten. Det næste kort, du har fået, det er potentiale. Tænk stort om din fremtid, så lad være med at undervurdere dig selv. Sæt dig selv op på den her piedestal og fortæl dig selv, det kan du kraftedeme godt komme igennem det her. Undskyld mit spanske. Og det næste kort, du har fået, det er taknemmelighed. Vær taknemmelig for alt, hvad du har. Så husk at tak universet. Husk at tak, fordi du er i live. Tak, fordi du tænker. For tak, fordi at du kan bevæge din krop. Tak, fordi du har mad på bordet. Eller hvad du nu er taknemmelig over. Men husk at sige tak. At give slip. Lær at give slip. Så hele den her proces, den her måde, at du ligesom får åbnet op for alt det her glæde i dit liv her i november måned, det er ved at give slip på alt den her elendighed, du har været igennem, og åbne dit hjerte for de her nye muligheder. Venskab. Plej dine venskaber i november måned. Husk at invitere dem hjem til en kop kaffe, eller en kold øl, eller hvad I nu drikker. Eller spiser. Men husk at socialisere dig i november måned. Konfrontation, hvis ellers jeg kan sige det. Vælg din kampe med omhu. Så hele det her med, at du virkelig også skal overveje, hvad for nogle diskussioner, du skal gå ind i. Hvornår skal du lade noget ligge, og hvornår er det værd at tage kampen op? Men overvej det nøje, inden du starter en diskussion, fordi det er ikke din kamp i den her måned. Kreative underværker, følg din lidenskab. Apropos, jeg startede med at sige, at du skal altså have din kreativitet frem. Så om det er at spille på klaveret, eller om det er at læse digte op, eller læse en bog, eller skrive en novelle, eller you name it. Men se at få gang i dine kreative sider. Og det sidste kort, du har fået, det er ferie. Så nogen vil altså tage på ferie her i november måned. Det aller sidste kort i denne omgang, det er hvilken krystal, du kan styrke dig på her i november måned. Og du har fået en gul jaspris. Kontrolproblemer. Det har jeg slet ikke nævnt noget om i den her måned.
Brug din gudgivende styrke og kraft i stedet for at frygte, at andre måske prøver at kontrollere dig. Apropos den her nye begyndelse. Du har så meget modstand. Giv nu slip, altså. Giv nu slip. Hvad er det værste? Hvad er det værste ved at føle sig lykkelig? Hvad er det? Giv slip. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du fulgte med. Tak for alle dine kommentarer. Tak, fordi du deler og liker mine videoer. Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning. Og ellers så hold øje her på siden, fordi nu har jeg jo snart årsdag her den 1. december. Så lurer mig, om ikke der kommer til at være nogle konkurrencer også. Vi ses i december måned til endnu en læsning. Kan du have det dejligt? Hej hej!